Græd for kameraet, Alexander. Græd. Græd. Jeg vil være min mor. Græd. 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 I wanted to see you play Clash of Clans person, but I didn't. Spark dig selv i hovedet. I'm so stupid. I'm so stupid. Spark dig selv i dine nosser. I'm so stupid. I'm so stupid. I'm so stupid. Læg noget på gulvet, og så græd helt vildt. Hvad siger du? Hvad? Hvad? Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du til kameraet? I'm an idiot. Og hvad laver du lige nu? Nothing. Hvad laver du lige nu? Why are you filming it? Yeah, he's making me